Dette er en gennemgang af figur 1, kroppens fordøjelsessystem, og figur 2, blodsukkerregulering af Emma og Camilla Maria fra 2. uge, som afleveres søndag den 6. april 2014. Vi starter med fordøjelsessystemet. Hver gang vi spiser, fordøjes det, så vi kan få vigtige næringsstoffer fra vores kost ind i vores krop. Hvis vi eksempelvis spiser en burger, bliver de enkelte dele af burgeren fordøjet forskelligt, da der er forskel på, hvad der skal med protein, kulhydrat og fedt i vores fordøjelse. Når vi spiser burgeren, starter det hele selvfølgelig i munden, hvor maden bliver tykket i mindre stykker, og kirtler udskiller spyt, så det bliver nemmere at synke. Dog bliver maden først synket, når det er formet til den rette form og til en slags kugle, der kaldes bolus. Dette er, hvad der kaldes en mekanisk fordøjelse. Endvidere udskilles i munden også enzymet spyt amylase. Dette kan også ses ved den lyserøde pil på figuren. Spyt amylase er et enzym, som spalter stivelse i burgeren til kortere stivelseskæder, kaldes dextriner. Disse enzymer, som udskilles gennem fordøjelsen, kaldes for fordøjelsesenzymer og har til opgave at splitte store molekyler til små. Videre fra munden kommer maden eller bolus ned i spiserøret og dernæst ned i mavesækken. På grund af mavesækken er omgivet af en glat muskulatur, kan den trække sig sammen og derfor ælte maden. Dette betyder, at maden ælter maden godt. Det betyder, at maven ælter maden godt i mavesækken, således det bliver blandet godt med de safter, der udskilles her. En af disse safter er den sure mavesaft, som udskilles af kirtelceller i mavesækkens væg. Denne saft er med til at sikre, at vi ikke får mave- og tarminfektioner, da saften dræber stort set alle mikroorganismer i burgeren. Endvidere kommer der også fra kirtler i mavesækken enzymet pepsin, som kan ses på figuren med en orange pil. Pepsin er et enzym, som skærer proteinmolekyler i mindre stykker, så de bliver til korte aminosyrekæder. Videre i fordøjelsen går den enzymatiske fordøjelse for alvor i gang. Dette sker i den øverste del af tyktarmen. Det skyldes, at der her tilsættes enzymerne buespyt amylase, peptidase og lipase. Alle enzymer udskilles fra buespytkirtlen. For at få et overblik over, hvad hvert enzym gør ved maden, ses først på buespyt amylase. Enzym buespyt amylase kan følges med den lyserøde pil, og den spalter de korte stivelseskæder til maltose, som er disakkarid, der består af 2 glukosemolekyler. Et andet enzym, der kommer fra buespytkirtlen, er peptidase, der på figuren kan følges med en gule pil. Peptidase spalter de korte aminosyrekæder til aminosyre. Det sidste enzym, buespytkirtlen, udskiller er lipase, som spalter triglyceriderne og kan følges ved den blå pil. Disse triglycerider er, hvad fedtpartiklerne består af, og kan ses på figuren ved de blå figurer i højre side. Som før nævnt spalter lipase disse triglycerider til glycerol og fedtsyre. I tyndtarmen udskilles det sidste enzym, som er maltase. Maltase er et enzym, som spalter maltose til glukose, og stivelsen er altså igennem processen blevet til glukose. Protein er blevet til aminosyre, og fedt er blevet til glycerol og fedtsyre. Vi skal da optage disse stoffer, så vores krop kan bruge disse stoffer til forskellige nødvendige ting. Hvad dette præcis er, kommer vi ind på lidt senere. Stofferne bliver optaget gennem tyndtarmvæggen, og herfra kommer de over blodbanen. Disse næringsstoffer kommer så via blodbanen over i leveren, hvor nogle af dem lagres, og andre kommer ind i mere komplekse forbindelser, hvor de transporteres sammen med de andre næringsstoffer til andre dele af kroppen. Tilbage til, hvad disse næringsstoffer skal bruges til i vores krop. Burgeren, vi startede med at spise, bestod af 45,5% fedt, hvilket ifølge de anbefalede mængder er 15% for højt, da den ideelle fordeling lyder på 30%. Dog kan vores krop bruge fedtet positivt. Vi kan eksempelvis bruge det til at stå imod ved sygdom eller graviditet. Og så er fedt livscellerne som byggesten. For meget fedt er dog negativt for vores krop, da den øger chancer for livsstilssygdomme, og det er specielt de mættede fedtsyrer. I burgeren var 34,5% kulhydrat, som i dette tilfælde var kulhydratets stivelse. Stivelse giver brændstof til cellerne og er med til at give en stigning i vores blodsukker. Det sidste af de energigivende stoffer i burgeren er protein, som udgør 20% af energiprocenten. Proteinet kommer højst sandsynligt fra kødet i burgeren og er noget, som kroppen bruger til at opbygge sine egne ved med hjælp af processen proteinsyntesen.
Figur 2, blodsukkerregulering, beskriver, hvordan kroppen regulerer blodsukkeret, det vil sige mængden af glukose i blodet. Glukose er et simpelt kulhydrat af den slags kaldet et monosaccharid, hvilket betyder, at glukose består af kun én kulstofring. Kulstofringen består af kulstof, ilt og brintatomer. Figuren er delt i 2 processer, henholdsvis de røde pile ved højt blodsukker og de blå pile ved lavt blodsukker. Jeg har startet med at forklare de røde pile, hvor glukosen netop er blevet optaget efter et måltid. Den har altså bevæget sig fra tyndtarmen over i blodbanen. Derfor er blodsukkeret højt, og det er vist med vippen på tegningen. Bugspytkirtlens betaceller har registreret den øgede mængde af glukose i blodet, hvorefter de frigiver hormonet insulin til blodet. Det er denne proces, der ikke fungerer, når man lider af type 1-diabetes. Her bliver betacellerne ødelagt af immunsystemet, og der produceres derfor ikke nok insulin. Insulin er et hormon, der nedsætter blodsukkeret ved at aktivere nogle særlige transportproteiner i cellernes membran, så glukosen kan blive optaget i cellen. Glukosemolekylerne er nemlig for store til, at de kan blive optaget af cellerne via diffusion, uden at insulinen sætter gang i de her transportproteiner. Det er denne proces, der ikke virker, hvis man lider af type 2-diabetes. Her er cellerne blevet immune over for insulinen, således at der ikke sættes gang i transportproteinerne. Insulin øger også cellernes optagelse af aminosyre og fedtsyre. Cellerne anvender glukose som energikilde til at producere ATP. Det glukose, der er i overskud efter man har dannet energi, det omdannes til glykogen i leveren. Herefter oplagres det. Glykogen er et polysaccharid, som består af flere tusind glukosemolekyler i en tæt kugleformet struktur. Et menneskes muskelceller kan oplagre op til 400-600 gram glykogen, hvilket betyder, at hver muskelcelle har nok energi til 2-3 timers hårdt fysisk arbejde. Når musklerne løber tør for glykogen, begynder fedtforbrændingen, og energiproduktionen den bliver mindre effektiv. I leveren oplagres ca. 100 gram glykogen. Det er et fjernlager til hjernecellerne, da hjernecellerne i modsætning til alle andre celler ikke kan bruge fedtsyre som energikilde. Når glykogendepoterne er fyldt og blodsukkeret stadig er højt, så begynder leveren at omdanne glukose til fedtsyre, som så lagres på kroppens fedtdepoter. Når glukosen optages i cellerne, falder mængden af glukose i blodet, det vil sige, at blodsukkeret falder. Nu forklares de blå pile ved lavt blodsukker. Blodsukkeret det falder mellem måltiderne. Cirka 3 timer efter et måltid, der er blodsukkeret blevet lavt, fordi alt glukosen på dette tidspunkt er blevet optaget i cellerne. Den lave mængde af glukose i blodet bliver registreret af alfacellerne i bugspytkirtlen, og de frigiver hormonet glukagon. Glukagon får levercellerne til at spalte lageret af glykogen til glukose, og glukosen sendes ud i blodbanen. Herefter stiger blodsukkerniveauet igen til et normalt niveau. Et normalt niveau for blodsukker ligger på ca. 90 mg per 100 ml, og det normale niveau kaldes homeostase.